Hej Torben. Ah, hvem har vi der? Er I ikke i Haderslev? Nej du, vi må sgu give op. Som jeg plejer at sige, den dag vi møder en begavet drabsmand, er vi virkelig på potten. Og det skulle altså være nu. Han brøvler. De knækkede ham i eftermiddags. Fuld tilståelse. Tillykke. Men der var først rigtig gang i sagen, da jeg kom derover. Nej, som så vanligt. Imponerende arbejde. Så, hun fik for meget ros. Torben, han skulle indbildes nok i forvejen. Jeg troede, det var storhedsvanvid. Åh, der er vist en, der skal tilbage til forkontoret. Fil nejle, hva'? Hvem skal så passe al jeres rod? Ulf! Ja? Den der billige champagne, kan vi ikke få den nu? Jeg skal hjem og se landskamp. Din kone har ikke set dig i 3 uger. Hvad skal jeg gøre? Hun elsker mig mest, når jeg ser fodbold. Fisa, det siger meget om dit ægteskab. Det gør det. Hej, Inger. Hej. Kommer du ikke med at få et glas? Nej, jeg skal ud til en afhøring. Nu? Ja, Jesper Olsen er en meget travl mand. Vi nu begynder at gå efter vores bedste folk. Han blev tilbudt et parti heroin, og så bad han om at se en prøve. Herregud. Ja, det er de skide SF'er i retsudvalget. Vi er nødt til at give ham et klip i øret. Det kan godt være, at det er en smule mere kompliceret. Ja, lad nu være med at gøre det for kompliceret, ikke? Som sædvanligt. 13 tal for ihærdighed. Ja, og for politiets bedste røv. Ja. Det må du sgu undskylde. Tiden løb fra mig. Eller for at være helt ærlig, så løb jeg ind i en landskamp. Nu skal du se her. Jeg har begået et stykke papir. Jeg ringede til din boss for et par dage siden, og han mente, at det nemmeste ville være, hvis jeg selv lavede en sagsfremstilling. Så hvis du kan godkende grammatikken, så kan jeg få sat min klo under. Og så kan vi nu hjem og se anden halvleg. Jeg vil foretrække, at vi tager det fra en ende af. Hvad skal jeg sætte dig? 17.06. klokken er 19.33. Til stede er K.A. Jesper Olsen og undertegnet vicekriminalkommissær Ingrid Dahl. Okay. Jeg får et tilbud om at købe 14 kilo. Jeg beder om at se en prøve. De tager mig med derud. Jeg ringer til afdelingen. De kommer ud og beslaglægger hele dynen. Mm. Og jeg ved godt, at det er et brud på reglerne. Man må ikke bede om at se det, så man med delagtig i kriminalitet. Bla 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 bla. Men hvis ikke jeg havde gjort det, så ville fandme aldrig fundet ud af, hvor hele lortet befandt sig, vel? Skal vi sige, at vi er færdige? Jesper, vi er færdige, når jeg siger, vi er færdige. Hey, Monty. Hey. Ja, Torben, så er vi hjemme igen. Ja, du er så længe det var. Ja, kom, Monty. Skal vi hjem? Ja, skal vi. I de 18 måneder, du har arbejdet som agent for afdeling N, har den foretaget 4 beslaglæggelser efter tip for dig. Og nu vil du give mig en medalje, eller hvad? Hvem er din meddeler? Mm-mm. Din afdeling siger, det er Birko. Hvad fanden spørger du så for? Hvor har Birko sin viden fra? Helt ærligt, mand. Hvorfor fanden spiller vi vores tid på det her? Afdelingen siger, han er en stor dealer. Så når han giver dig et tip om, hvad der foregår i branchen, så hjælper du faktisk ham ved at fjerne hans konkurrenter. I den tid, jeg har været i marken, der er der blevet beslaglagt mere junk, end de andre har gjort de foregående 5 år. Vi laver ikke aftale med kriminelle. Hele tiden, skat. Hele tiden. Ude i den virkelige verden, der hedder det noget for noget. Og ved du, hvad fordelen med det her er? Det er, at vi nu ved, at Birko står alene tilbage. Afdelingen har foretaget 2 razzier her på det sidste. Men uden at finde noget. Man kan jo ikke være lige heldig hver gang. Man kunne få den tanke, at nogen har givet ham et tip. Skat, nu fiser jeg hjem og ser noget bold. Skal vi ikke se det? Du var i London for et par måneder siden sammen med din kæreste, ikke? Var det en god tur? Ja. Og vi råknippede fra morgen til aften. Har du nogensinde prøvet det? I rejste på business class og boede på Hotel Savoy. Og hvad så? Jeg har en udskrift fra din bankkonto. Der overfører ret store beløb fra din kærestes konto. Hun er en gavmild pige. Hun arbejder i et stort magasin, ikke? Jeg har en udskrift fra hendes konto. Der overfører et betydeligt beløb fra et firma, som Birko kontrollerer. Hun har engang lavet noget konsulentarbejde for dem. Jeg har ikke en skid med det at gøre. Var det rigtigt forstået, at du aldrig talte i telefon med Birko? Mm. Hvis du lige vil svare højt. Ja, det er rigtigt forstået. Okay, så vil jeg bede dig om at forklare det her. Udskrift fra Tele Danmark. Opkald fra din mobiltelefon til hans. 2 datoer. Begge gange lige efter, din afdeling har besluttet at lave razzia ud hos ham. Han var ikke kun din meddeler, du var også hans. Og du fik oven i købet penge for det. Er der noget, du ønsker at tilføje? Ja.
Rend mig i røven. Monty! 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 Monty, kom så her. Var du inde hos Torben, var du? Har du savnet ham sådan, har du? Jeg skal høre det fra statsadvokaten. Jeg sidder der som en anden skoledreng med røde ører, uden den mindste anelse om, at min egen afdeling kører en korruptionssag mod en af styrkens bedste folk. Det ville hun ikke have klædt dig, hvis du havde informeret mig inden. Det har jeg også forsøgt. Ikke så jeg har forstået det! Nej, men du har også været en del optaget af Haderslev. Altså, hvis vi ikke engang kan kommunikere indbyrdes, hvor havner vi så? Jeg er fuldstændig enig. Og vi vil nok også komme til at tale om det, hvis du... Ulf Thomsen. Lysberg, hvad kan jeg gøre for dig? Hvad er det, du siger? Hvordan? Jeg kommer med det samme. Ulf, hvad sker der? Ja. Jeg vil have alle på vejen afhørt. Ja, det er allerede sat i gang. Ulf, de er slet ikke færdige derinde. Du kan altså ikke komme ind her. Du ved godt, hvem jeg er, ikke? Jo. Og jeg sagde, at du kan altså ikke komme ind, før vi er færdige. Hør nu her, Nielsen. Torben var ikke alene min næstkommanderende. Han var min personlige ven gennem 25 år. Du kan i det mindste lige tage dine sko af. Ved vi, hvem han er?
Ikke nu. Altså, Ulf, jeg vil selvfølgelig bede om jeres assistance. Jeg vil ikke bede om, men for det. Jeg sender Torbens gruppe op med det samme. Ham den anden, hvad? Hvad skal vi lægge i ham? Hvad mener du? Nej, jeg mener, jeg kendte jo ikke Torben så godt, som du gjorde. Altså, hvis du med de der kryptiske bemærkninger mener, der kunne være et homoseksuelt motiv, så kan du godt glemme det. Hvad er det? Torben har fundet dræbt inde i Hillerød her til aften. Nej. Jeg må have fat i de andre. Vi tager det op med det samme. Du skal lede efterforskningen. Nej, det vil jeg ikke. Det ville da kun være rimeligt, at du blev konstitueret. Kirsten har bare ikke talt. Undskyld. Jens. Jeg er virkelig ked af det. Vi har været alle husene igennem. Ingen har tilsyneladende set noget usædvanligt. De fleste var optaget af landskampen på TV. Hvad har du spurgt om? Hvad hedder du? Klaus. Klaus, har du spurgt folk, om de har set noget usædvanligt? Hvor fanden har du gået i skole, mand? Vi er interesseret i at vide, hvad folk har set, så skal vi kraftedme nok selv bestemme, om det er usædvanligt. Fischer, slap dig. Forstår du det, hvordan du gør? Nu går du tilbage, så tager du en tur til. Er du med? Fischer! Ja. Jeg gør det selv. Tak, Klaus. Klaus, husk lige, at jeg skal have alle rapporterne, inden I går hjem. Ja. Der er kort for din far. Fed stram. Mm-hmm. Så er jeg klar. Har jeg ikke lige været op og putte dig? Jeg gider ikke sove. Hey, du er fuldstændig utilregnelig, når du har været op hele natten. Ja. Hvorfor har du været op hele natten? Jeg har rettet opgaver, men nu er jeg færdig, så for første gang kan jeg holde ferie med god samvittighed. Ved I, hvem der skal til Norge? Det skal Anna fra klassen, og det er næsten samme sted som os. Så kan det da være, I mødes. Ej, mor, det gider da ikke. Hej. Tobias, din taske? Mor, ikke sidste skoledag. Nå ja. Skulle vi ikke bestige nogle bjerge sammen? Jo, hvis du beholder det der på. Det er ordentligt. Ej, gå og sov. Jeg skal på arbejde. Du er nøjst med den her. Hvad er det? Har I fundet ud af, hvem den anden er? Henning Ravn, sygehuslæge, endelig. Det ser ud som om, han har boet hos Torben et stykke tid. Vi ved endnu ikke, hvorfor. Hvad er din kommentar til det der? Det er totalt absurd. For nærmest det indtryk er, at de har slået hinanden ihjel i et homoseksuelt jalousiopgør. Og bortset fra, at det er aldeles udelukket, så må en af dem i så fald have slukket kniven, for vi kan i hvert fald ikke finde den. Har I stadig ikke fundet de pårørende? Ja, hvad har vi så? Kan du huske Bruno Gravesen? Dømt for drab for 8 år siden. Meget voldsomt. Påstod vold med døden til følge. Men Torben knækkede ham. Under afsoningen har han
flere gange troede med at slå Torben ihjel, når han kom ud. Han blev løsladt for 14 dage siden. Interessant. Ja, kæresten påstår, hun ikke har set ham, siden han blev løsladt. Ja, vi har selvfølgelig hele maskineriet i gang. Har du gjort dig nogen overvejelser om, hvem der skal efterfølge Torben? Ja, det mest naturlige vil jo nok være IP, hans næstkommanderende. Det er klart, det vil være en overgang, indtil vi finder en yngre mand. Og der er også en anden mulighed. Din chef for særlige sager. Ingrid Dahl. Vil du ryge? Ja, ja tak. Statsadvokaten taler meget rosende om hendes efterforskning af Jesper Olsen. Jamen, hun er da bestemt dygtig. Ja, hun er jo lært op i din afdeling. Jamen, som drabschef. Vi har aldrig haft en kvinde på den post. Ja, misforstår mig ikke, men... Jobbet indebærer, at man er hjemme fra 220 dage om året, og Ingrid har mindreårige børn. En mindreårig søn på 11 år. Hvad med den dag, han har mæslinger? Skal vi så indstille efterforskningen? Hun har også en mand, så vidt jeg ved. Med al respekt for interessante eksperimenter, så er det måske ikke lige nu, hvor vi har... Ingrid har tidligere været ansat i drabsafdelingen. Hun har gennemført samtlige kurser med topkarakterer. Så med al respekt for maskulin vanetænkning, så er det lidt svært ved at se, hvordan du kan komme udenom hende. Er det ret? Det kan da ikke være rigtigt. Man kan da ikke bare sådan forsvinde. Det er Danmark, det her. Jamen, så gå hårdere til kæresten. Jeg er sikker på, hun ved, hvor han er. Ja, godt. Du ringer. Ja. Har jeg stadig ikke fundet Bruno? Bekønne drenge, ikke? FBI-kursus 95. Torben var selvfølgelig den bedste. Jeg var sgu helt bange for, at de beholdt ham derovre. Nå. Jeg skal spare dig for mit sentimentale plader. Hvem er hun? Det er da det her Signe. Det er Torbens datter. Jeg anede ikke, han havde en datter. Hun flyttede til England sammen med sin mor for en del år siden. Gabby prøver at finde dem. Nå, men jeg har taget en beslutning. Hvad siger du til at lede efterforskningen? Konstitueret drabschef for i dag. Udtrykker mig ikke klart nok? Jo, mere end klart. Hvad med IP? Hvad mener du? Er han orienteret? Ja, naturligvis er han orienteret. Er han indforstået? Det har jeg ikke spurgt ham om. Da jeg blev udnævnt til kommissær, sprang jeg 300 mand over. Den dag vandt jeg ikke nogen popularitetsafstemning. Det skal man først gøre sig fortjent til. Det er belastende. Det er belastende for ens familieliv, for ferier, for søndag, helligdage, aftener. Hvis man ikke er parat til det, så skal man takke nej. Så det synes du, jeg skal? Hvorfor noget? Jeg fik den mistanke, at du prøvede at skræmme mig. Det er lige præcis det i din façon. Jeg har så svært ved at snå. Undskyld. Jeg fortæller dig bare realiteterne. Jamen, dem tror jeg godt, jeg kender. Jeg siger ja. Godt. De venter dig i Hillerød. Og lige en ting. Hvordan min stilling bliver til din endelige udnævnelse, beror helt og fuldt på, hvordan du klarer det her. Det fair nok. Og lige en ting til. Kunne jeg for en gang skyld blive holdt ordentligt underrettet? Ja, selvfølgelig. Fint. Men så gå ud og find ham til mig. Ja, hej Søren, det er mig. Jeg ved godt, du sover, men jeg skal lige give dig en besked. Jeg er på vej til Hillerød. Jeg skal lede efterforskningen. Ja, det kan altså give os nogle problemer med ferien, for at sige det mildt, men det må vi snakke om i aften, når jeg kommer hjem. Hej, skat. Yes, yes. Hvor finder jeg rejseholdet? Hvad drejer det så? Nede i kælderen? Nede i kælderen? Kan du finde rundt? Hej, Fisje. Hej. Ja, hvad nu? Det var bare rapporten her. Jamen, vi skal have originalen af 3 kopier. Jeg tror, det er lige, du kan finde tid til det, hva'? Ja. Skal jeg vise dig vores fede lokaler? Jamen, når hun løg i starten, så kan man jo lyve igen. Ja, hvad med Bruno? Hvad skulle han i Jylland? Ja, så er vi her.
Imponerende, ikke? Hej, Gabby. Hej. Nå. Det tog os kun 2 timer at få de her computer op at køre. Det er bedre end den nedlagte butik, vi havde i Haderslev. Nej, men det var til gengæld Torbens stil, ikke? Hej, IP. Hej, Ingrid. Velkommen. Tak. Skal vi komme i gang? Vi har været i gang siden i går aftes. Ja, selvfølgelig. Hvor langt er vi med Bruno? Ja, vi har lige haft en ny alvorlig samtale med Kirsten. Og nu indrømmer hun, at han var hjemme og vende, efter han var blevet løsladt. Og det er 14 dage siden? Ja, tog hun til Jylland. Hvor og hvorfor, det ved hun ikke om. Hun var ret skræmt, da hun fik at vide, hvad det er, vi har eftersøgt ham for. Drengen i København mener, at hun har sagt alt, hvad hun ved. Du mener, det er vores mænd? Ja, det er det bedste bud i hvert fald. Okay. Har vi andre muligheder? Det er en joke, det der, ikke? Jeg opregner muligheder. Det der, det kan du godt droppe. Hør her, vi har 2 mænd, der bor sammen. De er begge knivdræbt, den ene i sin seng. Og den anden, han hedder Torben, her. Ja. Hvor godt kendte du ham egentlig. Han fortalte aldrig om sin familie, han har ikke engang fortalt, at han havde en ven boende. Altså, den der ven, han var skilt ligesom Torben. Han boede der, mens hans hus var ved at blive bygget om. Ingrid, ved du, hvad Torben sagde, hver gang han kom til en ny by? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det ved du nemlig ikke. Han sagde, fremmed by. Ja, og gjorde han noget ved det? Har du nogensinde set ham gøre noget ved det? Fisse, jeg vil have dig og 4-5 mand af de lokale ud for at tjekke alle bøssebarer her i byen i Helsingør i København. Det mener du ikke, det der? Jo, det mener jeg. Jeg vil vide, om Torben og Henning Ravn er kendt nogle af de steder. Ingrid har ret. Selvfølgelig skal det undersøges. Jeg tager ud til La Cour. Du har arbejdet sammen med hende i særlige sager. Ja, det har jeg. Dengang var hun KR, og nu er hun snart kriminalkommissær. Hold kæft, det går hurtigt, hva'? Ja, hvad med, hvis du også fik det fart på? Ja. Hvad er dit bud? Ja, jeg har ikke noget. Jeg har været her siden i går aften, så gået det hele igennem igen og igen, men jeg kan ikke finde nogen logik i alt det her. Du har været hele natten? Altså, teknikernes teori er, at Torben og Henning Ravn har siddet her og set fodbold. Og så på et tidspunkt er Henning Ravn gået i seng. Så er det ringet på døren, Torben har lukket op, taget drabsmanden med ind, og han er så blevet stukket ned derinde første gang, og flygtet herhen, og blev stukket anden og tredje gang her. Den støj har så vækket Henning Ravn, der så kommer ind i stuen, og drabsmanden går så i panik, fordi han troede, Torben var alene, og han er så stukket Henning, der løber tilbage til soveværelset, og drabsmanden følger sig efter og gør det færdigt derinde. Altså, ville Torben tage ham herind, hvis det er Bruno? En fyr, der har truet ham på livet flere gange. Og hvorfor lader han sig bare overraske? Altså, han var jo i rimelig god form. Fortæl mig om ham. Altså, han var en af de bedste politimænd, jeg nogensinde har kendt. Men det er første gang, jeg er hjemme hos ham. Inget. Ja? Okay, jeg vil gerne have noget på skrift hurtigst muligt. Ja, tak skal du have, Rang. Det var retsmedicinerne. Både Henning og Torben havde alkohol i blod. I drak champagne sammen med Ulf på hans kontor, ikke? Hvor meget fik han? Ja, nok til, at han tog en taxa. Altså, hvis han er lidt fuld og træt efter Haderslev, kan det så forklare hans skødesløshed? Jeg ved det ikke. Torben var fixeret på detaljer, detaljer.
Og det var nøglen til gerningsøjeblikket, sagde han. Hvis man først havde den rækkefølge, så... Kurt, du har kørt på i 30 timer. Gør mig en tjeneste. Gå hjem og sov. Ja. Nå ja, forresten. Jeg fandt den her. Det er Torbens. Jeg tror, du kan finde adressen på hans datter. Det ser ud som om, hun er flyttet til Irland. Telefonnummeret er godt nok streget ud, men prøv lige at se, hvad du kan finde ud af. Aalborg. Bruno. Han har i hvert fald brugt sin mobil deroppe. Der er registreret signaler fra to forskellige sendmaster. Det er ganske vist en uge siden. Vi prøver at finde ud af, hvem han kender i byen. Vi har en tilståelse. Han sidder ovenpå. Ham politimanden ringede efter mig. Men da jeg så kom det ud, var der pludselig to. Det var ikke, fordi det gjorde noget. Det koster bare lidt ekstra, ikke? Det sagde jeg til dem, og de sagde, det var helt okay. Og så suttede jeg pik på den ene, mens den anden røvbullede mig. Men bagefter, så ville de sgu ikke betale. De sagde, jeg bare kunne få en røvfuld. Hvad gjorde du så? Jeg skød dem. Victor, hvorfor du meldte dig? Det sagde jeg skulle. Hvem? Stemmerne. Stemmerne sagde, at du skulle melde dig, og så ville du få tilgivelse. Ja. Det er fint, Victor. Det har du nu. Du kan gå hjem. Tak. Du må være Ingrid. Hans Lysberg, stationsleder. Ja. Jeg har ikke fået sagt rigtig velkommen. Du må endelig sige til, hvis der er noget som helst, vi kan hjælpe med. Det ville være dejligt, hvis I ville holde de værste tosser væk. Vi har fundet frem til nogle af Brunos bekendte i Aalborg. Men der var ikke nogen på adressen. Kollegerne venter derude. Ja. Jeg har fundet nummeret til Torbens datter. Det du elsker jeg. Ja, hallo, er det Signe Rønne? Dag, du taler med Ingrid Dahl fra rejseholdet i København. Ja, jeg er kollega med din far. Jeg har en meget sørgelig meddelelse. Hallo? Hvad fanden sker der? Det er ikke første gang, jeg har rørt med de telefoner. Jamen altså, så skal det da laves. Jeg sidder her midt i. Signe, det er vores telefoner, det må du undskylde. Ja, han er død. I går nat. Signe? Signe, er der nogen hos dig? Ja. Torbens datter. Og så fik du nogle fræk tilbud? Selvfølgelig gjorde jeg det. Og nogle af dem var meget fristende, hvis ikke jeg var så pisse træt. Hvordan går det her? Af helvede til. Rune? Hvordan tog hun det? Fischer, hvad fandt du ud af? Jeg har sagt, vi spildte i tiden. Der er ikke en bøsebar, der er en saunaklub, der aner, hvem Torben eller ham Henning er. Nej, åbenbart tværtimod. I hvert fald med Henning. Han er sin skudfar. Hun fortalte, at han vader rundt i kvinder. Hold kæft, mand. Vi spilder tiden, mand. Der sker ikke en skid. Okay, hvad skal vi gøre? Hva? Ingrid, har du et forslag? Ja, jeg foreslår, at du skal gå hjem og sove. Nej, jeg skal kraftedeme ikke sove nu. Godnat, Fischer. Jeg har vel lov til at lige... Vi har brug for en frisk mand i morgen. Okay. Godnat. Godnat. Ja. Er der nogen, der skal have noget? Jeg sagde, jeg vil gerne have noget kaffe. Pippi. Må jeg sige noget? Ja.
Jeg synes ikke, du skulle have sendt Fischer hjem. Jamen, han har kørt på siden i går morges. Jamen, jeg synes, du skulle have lavet ham blive. Han kan jo ikke sove alligevel, det er der jo ingen af os, der kan. Så er Interpol sporet af Bruno. Han sidder fængslet i Rotterdam. Yes. Men han er ikke vores mand. Han har siddet der en uge. Versus slagsmål. Ja, så kan vi godt lukke for i dag. Tak for i dag. Ja, selv tak, IP. Ja. Tak for samarbejdet indtil nu. Jeg ved godt, at du havde regnet med... Det kommer 10 år for sent. Og du har jo altid gerne vil have dit job, ikke? Hvor vil du det fra? Nå, jeg har holdt et øje med dig. Torben havde klaret det her for længst, ikke? Ingrid, der er ikke gået et døgn. Haderslev tog Torben 3 uger. Du klarer det fint. Tak for tilliden. Vi ses. Ja. Skål for Danmarks første kvindelige drabschef. Ja, kun hvis jeg klarer den her sag. Og det er der altså ikke noget, der tyder på. Jeg vidste, at gamle Ulf var smålum på dig. Nej, det har da ikke noget med ham at gøre. Det er da rigspolitichefen, der trækker snurrene. Det er da fuldstændig overbevist om. Jeg kunne ikke forstå, at du ikke længere havde noget brugt over. Nej, men jeg var da ansættes på mine kvalifikationer og ikke mit køn. Hvorfor ikke? Jeg valgte dig der på grund af dit køn. Handler det virkelig kun om at opnå fars anerkendelse? Nej, jeg skal ikke analyseres nu. Søren, hvad gør vi ved den ferie? Jamen, den er aflyst. Jeg har sagt det til Tobias. Hvad sagde han? Ja, hvad tror du? Mor, det er okay. Det er klart, du ikke kan tage på ferie, når der er en politimor, der er fri. Kom. Jeg er i gang med et spil, jeg går op. Tillykke med jobbet. Tak skal du have. Ham er der sluppet meget godt fra. Må jeg godt sige noget om dig og din søn? Hvad nu? Du er enormt god til dit arbejde. Men? Men du er ikke særlig god til at læse din egen søns signaler. Han blev virkelig ked af det med den ferie. Det gør han da ikke. Han skal jo hele tiden være den store og voksne søn over for sin mor, ikke? Nu gør du mig ked af det. Det er ikke derfor, jeg siger det. Det var dengang, vi var alene. Ja, ja. Så slemt er det jo heller ikke, vel? Skal jeg sige nej til dit arbejde? Nej, nej, for fanden. Jeg tænkte bare, om jeg ikke skulle tage på den ferie sammen med ham. Ja. Så kunne jeg også invitere min datter med. Ja, det er en god idé. Du er så sød, du er sådan. Nej, jeg er egoistisk. Mine vandrestøvler, de trænger til at bestige et eller andet fjeld. Du synes, det er i orden? Typisk dig, bare affinde sig. Ja, det er sikkert ret. Man kan ikke engang få et ordentligt skænderi med dig mere. Hvad skulle jeg have slået i bordet over for Ulf og sagt, jeg vil have dit job? Det ville have været en interessant forandring. Hvad så, hvis han havde sagt nej? Skal jeg så tage min afsked? Mm. Det har de fortjent, når jeg tænker på, hvordan du har lært at hunse med. Hvad skulle du så leve af? De små roller, du får tilbudt på teateret? Det var dig selv, der ville skændes. Nå jamen, hvis du er tilfreds med at lade dig overhale en 37-årig. Hun er god. Ja, du synes ikke, at det er dejligt med en kvindelig chef? Ja, det er jeg så vant til herhjemmefra. Hvad nu, hvis vi har taget fejl helt fra begyndelsen? Hvad nu, hvis det slet ikke handler om Torben, men derimod om hans ven Henning Rav? Her er Torbens stue, og her er soveværelset. Torben bliver fundet her. Henning bliver fundet her. Vi har hele tiden gået ud fra, at det er Torben, der bliver dræbt først, og derefter Henning. Hvad nu, hvis det er Henning, der bliver dræbt først, og derefter Torben, simpelthen fordi, at gerningsmanden er gået efter Henning? Og så er Torben kommet hjem, er blevet overrasket, og han stikker ned. Ja, altså det er jo meget interessant, bortset fra, at det ikke kan lade sig gøre. Og hvorfor kan det ikke det?
Torben sad i sin stue og så tv og drak øl, før drabsmanden kom, ifølge rapporten fra teknikere. Det troede jeg jo også, lige til at læse den her. I pausen i fodboldkampen, der har Torben været nede på en lokal benzintank og købt cigaretter. Det giver os pludselig et hul på et kvarter 20 minutter, hvor han ikke har været i huset, hvor Henning sagtens skal have fået besøg. Hvem af de lokale genier har skrevet den rapport ud og sige skid til os? Skal jeg selv gætte? Ja, rolig nu. Ikke flere drab. Men hvad er motivet? Jamen, det ved vi ikke. Hvad ved vi om Henning? Sygehuslæge, enlig, en helt lille kvinder. Ja. Og Torbens datter fortalte, at Henning havde haft et længerevarende forhold til en kvinde fra byen. Ida Friis. Ja. Ida Friis. Okay. Hende finder jeg. Ja. Ingrid? Ja, hej Lysberg. Hej. Vi har holdt en gammel kending i nat, i anden anledning. Ja. Han påstår, han har noget, der vil interessere os. Ja, han siger, han kun vil tale med lederne af efterforskningen. Jeg ved det godt, men jeg tror måske, det er klogt at høre, hvad han har at sige. Jeg sagde, jeg kun vil tale med chefen. Ja, det er mig. Hvad vil du fortælle? Ikke så længe, han er der. Jeg ved noget om de der mor. Mhm, det vil jeg da meget gerne høre. Ja. Men det koster. Jeg har en betinget dom for tidligere, og nu er jeg så blevet snuppet igen. Jeg har det egentlig ret dårligt med fængsler. Ja, det er en del af ideen. Hallo? En stridser med humor. Nu skal du høre, jeg ved, hvem der gjorde det, hvorfor han gjorde det, og hvordan han gjorde det. Hvis du ved, hvem drabsmanden er, så er du pligt til at fortælle det. Jeg ved ikke noget. Vi er ikke USA, du. Vi er Danmark. Og i Danmark, der kan man ikke indgå en handel med kriminelle om at få nedsat straf. Hvor i huset blev de to fundet dræbt? Den ene inde i soveværelse, politimanden inde i stuen. Jamen, jeg ringer til dig igen. Hej så længe. Ida Friis døde for 14 dage siden. Selvmord. Jeg forsøger at finde hendes søn. Og så ringede rigspolitichefen. Hun meget, meget gerne møde dig bare en dag ved lejlighed. Havde han noget, vi kunne bruge? Han ved, hvem der har gjort det. Siger du, at han ved, hvem der dræbte Torben? Han vil kun sige det, hvis han får nedsat straf. Ja, det er jo udelukket. Jamen, vi vil jo finde ud af, hvor han ved det fra. Vi vil tale med hans bekendte, familie, venner. Det kan tage dage, uger. Men hvad er det så, du foreslår? At vi handler med en kriminel? Jamen, jeg er fuldstændig enig med Ingrid Dahl. Jamen, det er jo forst med at søge det her. Vi står med et politidrab. Altså, Helena, nu vær med at hænge dig i paragraferne. Prøv at tænke lidt kreativt for en gang skyld. Ja. Ja, tak skal du have. Statsadvokaten ringer tilbage om lidt. Han lød ikke begejstret. Han skylder mig et par tjenester, så... Nå, er du blevet godt installeret deroppe? Vi sidder i nogle mørke kælderrum, og telefonerne virker ikke. Du har ikke hørt om min fikse idé, når jeg prøvede at sælge den til Ulf, da jeg var i drabsektionen. Et mobilkontor. Hvad? Mobilkontor? Kan jeg tanke på det her? Ja, værsgo. Det var meningen, jeg ville have fortalt jer, at Torben var nede ved den benzintank, men så kom jeg fra det. Det er jeg ked af. Jamen, så kan det her forhåbentlig muntre dig lidt op. Henning Ravn. Tak for det. Han havde sine ting opmagasineret her, mens hans hus blev sat i stand. Og vi er jo interesserede i at finde hans personlige papirer, som jo må ligge derinde et eller andet sted. Så det er jo bare at gå i krig. God fornøjelse. Så blev man fri for at installere grad op og ned og frem og tilbage. Man tager den jo bare med. Ja? Hvad siger du så? Nej, det er da klart. Nej, du kan da ikke gå udenom ham. Ja. Ja, tak. Statsadvokaten er med. Men han måtte lige tage den lokale anklager i. Han vil få ham til at ringe direkte til dig. Godt.
Vil du have et stykke mad med? Vi er nogle piger i forskellige lederjobs, der mødes til frokost en gang imellem. Det er vist ikke lige mig. Altså, min ambition er bare at være en god politimand. Er det rigtigt, at vi har en mand siddende heroppe, som ved, om der står Torben ihjel? Ja. Godt. Så med din tilladelse, så går jeg lige op og sluder lidt med ham. Nej, Fischer, bliv her. Fischer! Ved du hvad? Det kan godt være, at du ikke kender Torben, og det kan også godt være, at du er kold i røven, men det er vi andre faktisk ikke. Han skal ikke røres. Ved du hvad, han skal? Ved du hvad, han skal, hva'? Fischer! Køl ned. Hold kæft, jeg tror på det her. Ja, det er Inger Dahl. Det er glad for at høre. Ja. Vil du faxe det til mig? Tak skal du have. Den paragraf, du vil blive tiltalt efter, kan højst give betinget. Tak. Den beholder jeg. Det, der bliver sagt her, det bliver kun mellem dig og mig. Okay. Så vil jeg godt have et navn. Dennis. Dennis Friis. Dennis Friis. Hans mor boede sammen med Henning Ravn på et tidspunkt. Ja, det er det, det hele handler om. Dennis har ikke set Henning i mange år, så møder han ham tilfældigvis oppe på gågaden. Og fortæller så, at hans mor lige har taget billetten. Og så? Så siger Henning et eller andet lort om moren, som Dennis går helt i sort over, og så... Ja, samme aften, så tager han sig ud til ham, og... Hvor ved du det fra? Ja, vi arbejder begge to nede på træningscenteret. Efter fodboldkampen, så går vi på lokummet, hvor Dennis står og brækker sig. Så fortæller han mig, at han har slået de her to mænd ihjel, og... Så fortæller han mig hele lortet. Dennis Friis. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Er det om Henning? Er jeg læst om det i avisen? Ja, han boede sammen med dig og din mor på et tidspunkt. Ja, det gik ikke. Ja, min mor var ikke helt nem. Hvad med ham? Men han var okay. Altså, jeg har ikke set ham i flere år, men jeg er sgu ked af, at han er død. Du har ikke set ham i flere år. Men I bor i samme by, I ikke er stødt på hinanden tilfældigt. Nej. Dennis, hvad laver du? Jeg prøver at få den der op på 300 kilo. Nej, jeg arbejder hernede som afløser. Også i forgårs? Ja, ja, vi sad og så landskamp alle sammen. Gør det? Jonas, du spilder vores tid. Mindst 10 personer har lige bekræftet, at Dennis sad og så fodbold nede på det træningscenter. Det gjorde han også, bare ikke hele tiden. Han skred med det hele. Uden at nogen lagde mærke til det. Jeg gjorde. Jeg passede bare, de andre glod på skærmen. Jeg kunne da godt se, at der var noget vejen med ham, og pludselig så skrider han, når han kommer tilbage. Der er han skiftet tøj. Du tror ikke, det er noget, han siger for at selv at slippe? Nej, det tror jeg ikke. Altså, du har været i det træningscenter. Hvis han sad nede bagved, kunne han være smuttet uden nogen så det. Ja. Yeah. Måske. Teoretisk. Det er nok. Han har et motiv. Hævn? Ja. Det eneste, vi har, det er et udsagn fra en kriminel. Lad os finde den kniv. Han har skiftet tøj derhjemme. Skal vi aflede ham med et besøg? Vi får ingen kendelse til den ransagning. Vi kunne jo gøre det på et tidspunkt, hvor han ikke var hjemme. Godt. Men så lad os få det overstået. Ja, hvorfor ikke? Nu er vi i gang. Begravet alle de her.
klart, men ikke at lægge dem på kirkegården. Jo, men ikke ham her. Ja. Nå, skal vi komme i gang? Ja. Og så skal jeg høre fra rigspolitichefen, at du bag min ryg har lavet handler med statsadvokaten. Måske regnede jeg også med, at du var enig. Det er ikke det, det handler om. Det afgørende er, at jeg ikke blev informeret. Ja. Og ved samme lejlighed trak du så den gamle hest af stallen. Hvad? Mobilkontoret for helvede. Jeg behøver ikke minde dig om, at den slags ansøgninger skal gå gennem mig. Jamen altså, vi kom bare til at tale om det. Der var ikke tale om nogen ansøgning. Ja, ja. Sådan blev jeg ellers opfattet. Ja. Ikke noget drabsvåben i denne lejlighed. Hej, Ulf. Hej, Ulf. Lige et øjeblik. Hvad er det for en rensagning? Rensagning og rensagning. Altså, ingen dommerkendelse? Vi havde ikke noget valg. Ingrid, det er der, det har jeg ikke hørt. Undskyld. Teknikerne har fundet nogle metalrester fra kniven. Nok til at identificere den. Ulf, nu kan du gøre efterforskning en stor, stor tjeneste. Hvordan? I dobbeltdrabet her i Hillerød mener politiet nu at have fundet gerningsvåbnet. Ved siden af mig har jeg chefen for rejseholdet, Ulf Thomsen. Og Thomsen, betragter I fundet af kniven som et afgørende gennembrud? Nej, det er for tidligt at sige noget om. Nu må vi se, hvad teknikerne finder ud af. Og i dag, der er det er utroligt, hvad de kan. Godt, Ulf. Har I øget indsatsen for... Ja, hvis Dennis ikke henter sin kniv nu, så er vi fat i den gale. Ja, når alle drabs er ens. På rejseholdet prioriterer vi alt. Der sker ikke vildt meget, hva'? Hvad nu, hvis det ikke er ham? Du så selv blomsterne, ikke? Blomsterne, ja. Han er meget glad for mor, men det gør ham jo ikke nødvendigvis til en at slå folk ihjel. Men hvad nu, hvis det ikke er ham? Så er Ingrids plan jo virkelig genial, ikke? Jeg skal love for, din optimisme er smitten. Jeg er bare realist. Hvis det ikke er ham, så sidder vi her venter, mens den virkelig drabsmand er i gang med at opløse sin kniv i et syrebad, du. Det er sjovt sagt. Tak skal du have. Sent. Jeg tror, de har rejst. Hvad, så har man det hele huset for sig selv. Ja, ja. De fylde fyrt zur Klarheit. En abgrund wohnt die Wahrheit. Hvor er det kommet fra? Det var et af Torbens yndlingscitater. Mm. Schiller. Jeg forstod sgu aldrig rigtigt, hvad det betød. Mængden af detaljer fører til klarhed, men sandheden bor i afgrunden. Ja, okay, så meget kan jeg godt forstå, ikke? Men hvad var det, han mente med det? Først finder ud af det hele. Og så kigger vi lige ned i den menneskelige afgrund. Ved du, hvad vi kigger på? Vi kigger på en mand, der ligger i en etværelse, så får en spiller, du. Så er der gået 2 timer. Han kommer. Tak, Gabi. Er du stadigvæk sammen med ham, Rasmus? Ja. Jeg kan ikke med strisser. Det er det eneste, vi møder i de her job, ikke? Stresser og kriminel. Ja, som vi opfører, så kan det snart være et fedt. Hvad er det? Hennings personlige papir. Var det ikke det, I ville have? Selvangivelser, breve, forsikringer, kvitteringer og den slags. Tak skal du have, Claus. Så rykker han. Ha. Thank you.
Hvad så? Skal han bare træne? Det var et mærkeligt tidspunkt. Ja, Fischer. Du har været før. Hvad er det derhen? Jeg tror, det er vist. Hold kæft. Han brækker sig ud på lokummet. Kræftigt med dig indbrud. Nu lægger mig. Hey, jeg har fortalt jer, jeg arbejder. Ja, godt. Jeg går rent. Kom med den anden. Om natten. Kom med den anden. Dennis Friis, klokken er 23.31, og du er anholdt. Herr Fischer? Dennis, du behøver sikkert sige noget for vores skyld. Vi har din kniv. Og teknikerne kan altid finde et eller andet. Ude i huset, der er der efterladt tusindvis af spor fra dit tøj, din sko, et hår, du har tabt. Har du lyst til en cola? Ja, jeg henter dem. Dennis, du har lige mistet din mor. Det var vel hårdt for dig? Vi har været i lejligheden og set alle blomsterne fra hendes begravelse. Du mødte tilfældigvis Henning på gågaden for 2 dage siden. Blev han glad for at se dig? Du satte meget stor pris på Henning, ikke? Vi har fundet nogle breve, du har skrevet til ham. Kære far, kaldte du om det? Eller var det noget, han ville have? Hvornår kommer du og besøger os? Jeg savner dig, og det tror jeg også, mor gør. Du var 15, da du skrev det. Og der er også et her. Kære far, jeg har købt 2 siddepladser til kampen i parken. Du skal have den ene. Kom han? Eller sad du ved siden af en tom plads under hele kampen? Da du mødte Henning, fortalte du ham så, at din mor var død. Blev han ked af det? Eller var han ligeglad? Og så forstår jeg godt, du blev vred. Han sagde, at min mor... At min mor var en god fisse. Hun skør. At jeg ikke havde passet ordentligt på hende. Han sagde, at jeg havde svigtet hende. Det var kræftet med ham. Hun havde været syg lige siden han gik fra hende. Det var derfor, hun tog de piller. Og det havde du lyst til at fortælle ham, og så tog du ud til ham den aften? Jeg ville bare give ham forskrækkelse. Pludselig så havde jeg stukket ham. Hvad gjorde du så? Jeg ledte efter noget, der kunne stoppe blodet. Jeg ville hjælpe ham. Da jeg kom tilbage, så... Da han gemte sig i soveværelset. Han ville ringe til politiet. Så stak jeg ham igen. Jeg kom ham den anden hjem. Det var ikke meningen. Jeg havde ikke en skid med det at gøre.
Torben ville så tæt på gerningsøjeblikket som muligt. Og det sidste, han gør i sit liv, er at træde lige ind i det. Tja. Nå. Du kan lige nå det. Hvad? Dit fly til Norge. Indhent din familie. Jeg har lige en sag, jeg skal have skrevet færdig. Det skal jeg nok klare. Nej, tale om. Ingrid, jeg har arbejdet sammen med en drabschef i 8 år, som smadrede sit ægteskab på grund af job. Jeg vil nødt til at have det gentaget. Bestilte et kontor eller en container? Han har været skidedyr. Har hun søgt jobbet? Nej. Udløber ansøgningsfristen ikke i dag? Jo. Nå, har I ikke været inde i den endnu? Vi vil vente på dig. Ingrid, du vil godt fristen udløber i dag, ikke? Jo, godt, du siger det. Værsgo.